Der kommer nogle aftener nu, hvor jeg ikke kommer hjem. Nå, okay. Jeg er fra natarbejde. Natarbejde? Hvorfor? Hvorfor det? Jeg har brug for penge. Jamen, altså, jeg har da penge, eller jeg kan skaffe nogle penge. Vi har ikke en krone, du kræfter mig engang på bistand. Hvad for cancer er natarbejde? Det er påvist. Hvad er det for noget natarbejde? Det er dit gamle. Nattevagt på retsmedicinsk. Er der noget, vi skal snakke om?